Hvordan jonglerer man med 3 bolde? Jeg kommer med nogle fif til at komme godt i gang, og nogle gode råd til, hvordan man bider den proces over i mindre dele. Man starter med 1 bold. Og det allerførste, man skal lære, man skal stå nogenlunde afslappet og kaste bolden fra den ene hånd til den anden hånd. Man skal prøve, om man kan lave en fin bue, som har top nogenlunde ud for ansigtet. Det kan man godt stå og hygge sig med i et stykke tid. Og hjernen skal også lige følge med. Så det skal gøres nogle gange. Hvis man synes, nu bliver det for let, så kan man prøve at kigge. Lige nu kigger jeg på bolden. Følger den med øjet. Men jeg kan også prøve at kigge ud igennem bolden og kigge på et billede, der er herovre på væggen. Og se, om jeg stadigvæk kan gribe bolden. Lige nu hedder det kaste, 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 kaste. Når man har gjort sådan et stykke tid, så er man klar til at prøve med 2 bolde. Og nu skal man sige en ny remse. Man skal sige kaste, kaste, gribe, gribe. Kaste, kaste, gribe, gribe. Og begge bolde skal lave den her tur op og ned. Kaste, kaste, gribe, gribe. En typisk fejl, når man er ny, det er, at man siger kaste, aflever, kaste, aflever, kaste, aflever. Og det kan man jo godt hygge sig med at gøre, men man kan ikke bruge det, når man skal jonglere med 3. Så er man nødt til at få højde på begge bolde. Kaste, kaste, gribe, gribe. Kaste, kaste, gribe, gribe. Og igen, så handler det om, at boldene skal finde en jævn bue. Og det er rigtig fint, hvis man ikke hele tiden skal ud og hente sine bolde helt ude til siderne. Det tager lidt tid for kroppen, for hjernen at få lært det her. Man kan gøre det igen, at man kigger på boldene, og at man prøver det samme og kigge igennem boldene og finde et punkt ude i det fjerne, som øjnene kigger på. Det er lidt sværere. En anden variation, det er også, at nogle gange starter jeg med højre, kaste, kaste, gribe, gribe, og andre gange starter jeg med den venstre, kaste, kaste, gribe, gribe. Det her tager noget tid, og hjernen den skal lige have lov til at følge med. Nogle gange er det først dagen efter, når man har nået at sove, at de rigtige forbindelser er blevet skabt op i hjernen. Men prøv jer frem, nogle fanger den måske rigtig hurtigt. Det sidste trin, trin 3, det er det selvfølgelig det sværeste, og det tager lidt tid at koble sig på den her. Det allerførste man kan prøve, det er simpelthen at undlade at gribe boldene over hovedet, men bare kaste dem op i luften. Det gør man sådan her. Man siger kaste, kaste, kaste. Og så lader man bare boldene falde ned. Prøv at høre. Kaste, kaste, kaste. Pointen er, at man jo med sin bolde danner et mønster i luften. Kaster op, og så skal man faktisk ramme i midten af de kryds her, man laver. Når det er gjort, så skal man have fat i en ny remse, og den hedder kaste, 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 stop. Og her skal vi prøve at gribe dem. Så man siger kaste, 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 stop. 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 Nu vi siger kaste, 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 vi har 3 kast. Vi prøver at få et 4. kast med. Kaste, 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 kaste. Vi prøver med et 4. kast at få det med. Kaste, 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 kaste. Kaste, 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 stop. Kaste, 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 stop. Kaste, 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 stop. Og så prøver vi med et 5. kast. Kaste, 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 stop. Kaste, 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 stop.
Og nu prøver vi at få et 6. kast med. På et tidspunkt, så vil man opleve, at man ligesom knækker koden, og så kan man køre lige indtil man taber en bold. Det at jonglere